Vi skal presse en æblesort, der hedder Rød Aroma, som er en ret fantastisk æblesort, som er en af vores favoritter. Æblerov producerer cider på danske økologiske æbler. Æblerov producerer ca. 15.000 liter økologisk certificeret cider om året. Rød Aroma er en interessant sort, fordi at den smager godt efter den er fermenteret, ikke kun før. Og det hele humlen med det her med at lave æblecider, det er at finde nogle sjove sorter, som smager godt. Det vi har at gøre med en råvare, som i høj grad ikke bliver anvendt ordentligt i Danmark. Så mange plantager står ubrugte hen, og mange bliver revet op simpelthen. For at slet ikke at tale om al den havefrugt, som er rundt omkring. Så. Maren Korsgaard driver en økologisk æbleplantage ikke langt fra Holbæk. Der er ca. 3.000 træer i plantagen, og her finder man mere end 30 forskellige æblesorter. Den vejer omkring 9 kilo, når den er fuld. Man kan få dem i forskellige størrelser, men vi synes ikke, de skulle være større. Altså, jeg tror, det er 9 kilo. Det kan også være, det kunne 8. Vi kan da lige prøve at tjekke det for. Så 10,5 kilo. Tja, det var mere, end jeg lige havde troet. Altså i praksis er økologiske æbler jo dyrket efter nogle regler, der er defineret for økologer, hvor man kun gøder med organisk kvælstofgødning, man kun fjerner ukrudt mekanisk, og man må anvende nogle sprøjtemidler, men det er nogle meget definerede naturlige sprøjtemidler, man har givet lov til. Mange sprøjter med svovl for at undgå angreb på overfladen. Det er jo så især svampesygdommen skur, man er ude for at forhindre der. Et godt æble er et friskt æble, altså som stadigvæk er sprødt og saftigt. Men samtidig et æble, der er moden nok, så det har en god aroma. Det er også et æble, der ser kønt ud. De større pakkerier har jo udstyr, der kan klare noget af det her, men stadigvæk står der jo folk og kigger. Om det nu er i orden. Det er den eneste måde, man kan gøre det på. Der er nogle detaljerede regler for, hvordan et pænt æble skal se ud. Og vi har faktisk et her, som opfylder alle kriterierne. Det skal have en form, som er naturlig for den, så det må ikke være sammentrykt eller bulet, som for eksempel det her. Det må heller ikke have nogle deciderede revner i overfladen. Altså huden skal være helt. Det skal have en farve, som er typisk for sorten. Og hvis det er en rød sort, så skal den være rød. Nu har den her så andre fejl også. Den har en bule, og der er et insekt, der har bidt hul i det. Så umiddelbart så bliver den her kasseret. Der er noget med størrelsen også. Og den her er over 70 mm, men den er under 80 mm. Så den er lige præcis i en størrelse, som er salgbar. Havde den været over 80 mm, og dem har jeg jo, der er mange af, et meget, meget smukt æble, opfylder alle de andre kriterier om, at den skal være rød og uden fejl og have en form, der er naturlig, men den er lige præcis for stor. Og æbler over 80 mm, dem kan detailhandlen ikke finde ud af at sælge. De bliver sorteret fra til most. Havde det været et andet land, havde vi boet i Italien, så ville de her have været solgt til en ekstra pris. Altså der kan de godt lide store æbler. Om natten ved Grøntorvet i Tåstrup. Importøren har lige fået udenlandsk frugt ind. Blandt andet æbler fra Italien, Tyskland og Sydafrika. Godt æble for mig skal være flot. Det skal gerne have en rød kind på, synes jeg. Og så skal det være sprødt. Og det er typisk for eksempel Rubens og Kansi her. Det er rigtig sprødt, rigtig lækker. Tyske æbler, lige dem her, de blev pakket i går. De blev leveret i dag. De italienske æbler, de kører om tirsdagen, så er de om torsdagen. Og Pink Lady her, som jo er fra den sydlige halvkugle, det vil sige syd for ækvator, jamen de bliver pakket i container, og så bliver de sejlet typisk til Rotterdam. Så de er jo uger undervejs. Jamen Pink Lady, det er en sen sort, så derfor den er ikke klar for Europa endnu.
Normalt får vi den fra Frankrig eller Italien. Her nu der er den jo så fra Sydafrika. Den kunne også være fra Argentina eller fra Chile. Men alle kender Pink Lady, og det er jo et fantastisk æble. Jeg kan personligt ikke særlig godt lide den. Sådan et æble som det her, det vil være lige tanden for stort for supermarkedet. Så det er måske grunden til, at lige præcis det her æble ikke er nået til forbrugerne. Herover har vi en helt anden kategori, såkaldte pichoner. De ser ikke ud af meget, når de ligger her, men det er et af vores favoritæbler, som kommer til at smage helt fantastisk i cider. Hvis det ikke er helt perfekt udvendigt og helt perfekt rødt, så kan man ikke sælge det. Hvor er sådan et æble som det her, der er det mere størrelsen, som er afgørende for, at det er et ansorteringsæble. Og ansorteringsæbler har per definition ikke lige så høj pris som første ansorteringsæbler. Smagsmæssigt de aller fleste af dem helt på højde med første sortering. Herover har vi nogle Inge Marie, og sådan et æble som det her, det er, nu er det så også lige fået en stødplads, som vi gør, vi også sorterer det fra. Tilbage til æblerov på det gamle Grøntorv i Valby. Æblerov cider bliver solgt på restauranter i København og Aarhus. Helt grundlaget for vores virksomhed, at vi så alle de her æbler, som bare faldt ned, som ikke blev brugt til noget som helst. Og i dag, der køber vi æblerne, fordi det kan ikke betale sig for os desværre at løbe rundt og plukke dem. Men vi har ikke glemt ideen om det, vi drømmer om en dag, at vi igen kan komme til at bruge havefrugt, fordi der er så meget af det. Så i dag der køber vi økologiske æbler fra forskellige plantager i Danmark. Jamen, rigtig cider er for os en cider, som er lavet på 100% æble eller pærmost. Upasteuriseret, ikke tilsat sukker og ikke udvandet. Det er vores definition på, hvad rigtig cider er. Smagen af rigtig cider er ret forskellig fra såkaldt alkopops. Altså jeg snakker om det Sommersby cider for eksempel, som er meget sådan sødmefuldt. Det er jo lidt som sodavand med alkohol. Og vores cider, det smager mere som en vin. Det går meget bedre til mad, end de søde ting der. Jeg kan sige, cider det er en forædlingsmulighed. Ligesom æblemost og eddike og alt muligt andet er det. Vi skal til at presse rød aroma, som vi har kværnet i går og har fået lov til at stå natten over og macerere. Det er det, der er hernede i. Umiddelbart på toppen her, der ser det lidt tørt ud, men som du får at se om lidt, så er det super saftigt nedenunder. Der er rigtig meget saft i det her æble. Den bliver lagt diagonalt på. Et godt æble i vores verden, det er et æble, som bibeholder frugten, efter det er gæret. I dag der koster det ca. 5 kroner at producere 1 kilo æbler, og det er ret svært at få den pris ind igen, når du skal sælge det videre. Så det betyder, at rigtig mange faktisk tæpper penge på at producere frugt. Og det elsker de simpelthen. Det er de fuldstændig pjattet med. Maren Korsgaards æbler sælges blandt andet i torvehallerne i København. Den her, den er til most. Altså, det er hele æbler, men som bare ikke er pæne eller er for store. De ryger der til most eller til cider. Det ender faktisk med at blive til cider. Dem, der sælger rigtig mange af begge slags æbler, de tager jo analyser af æblerne, når de kommer ind på lageret, og hvor de måler sukkerindholdet som del af kvalitetskontrollen. Og der har de jo oplevet, at de økoæbler, de får, er altid sødere. Eller det viser egentlig bare, at det er et økologisk træ. Der er ikke helt så mange æbler på. Og det vil sige, så hvis man sådan lidt populært sagt kan sige, at der er en eller anden vis mængde smag i et træ, så er det fordelt ud på nogle færre æbler. Så hver enkelt æble er en bedre oplevelse. Bagsiden af medaljen er jo, at der netop er et lavere udbytte i de økologiske. Og derfor er der også en prisforskel. Det er den ene grund, det lavere udbytte, men også det større arbejde, der er med renholdelsen i plantagen, gør, at der er en større pris på de økologiske. Generelt, når man ser på øko- og ikke-økoprodukter, så er der jo
som regel en lille smule mere vitaminer, en lille smule mere tørstof, en lille smule mere antioxidanter i det økologiske. Så vi har jo et kølerum her. Luftfugtigheden skal være høj, så mister de ikke så meget af deres egen saft, altså så bliver de ikke slappe så hurtigt. Og det skal helst være så koldt som muligt, gerne ned til 0 grader. Det er der, hvor deres nedbrydning sker langsomst, uden at der kommer kuldeskader. De fryser jo faktisk ikke ved 0, fordi der er sukker i. De fryser først ved et par graders frost. Det er igen Holstein og Koks, det er jo dem, vi har den sene sort. Der er nogle elstere, som for første gang jo faktisk ser kønne ud, fordi det har været så god en sæson. Ellers får den også meget skur, når ikke den bliver sprøjtet. Jeg tror der også, der er lidt Filippa her. Ja, Filippa er også en forholdsvis holdbar sort. De sorter, vi får fra udlandet, vil typisk være nogle, der er relativt søde. Klimaet længere sydpå gør også, at der udvikles et højere sukkerindhold og et lavere syreindhold. Og det vil sige, at balancen mellem sukker og syre bliver skubbet i retning af den meget søde. Og det er den ene ting. Den anden ting er jo, at de har kørt langt. Der er blevet brugt nogle kilometer på at køre dem herop. Enten at flyve dem, eller sejle dem, eller køre dem. Og transporten gør jo også, og den lange tid det tager, gør jo også, at man vælger at plukke æbler, der netop skal eksporteres. Plukke dem lidt tidligt på et tidspunkt, hvor de ikke er modne endnu. Og hvor de nok heller ikke undervejs når at udvikle den modenhed, som de ellers ville have fået, hvis de havde hængt lidt længere på træet. Friskheden selvfølgelig, men også indholdet af antioxidanter og de sundhedsfremmende stoffer, det falder markant, jo ældre æblet er. Jamen, lige nu så sælger vi jo primært vores produkt til toprestaurant, men vores drøm er sådan set, at alle danskere skal have mulighed for at drikke god cider. Smager stadig æble. Der bliver stavt langt, langt flest danske æbler i sæsonen, men der er nogen, der gerne vil have, at det bliver pakket i lavpak, som vi ser her, modsat de danske æbler, som typisk bliver pakket løst, og så er de mere ensartet, og så er der nogen, der bare gerne vil have de sorter her og herhenne. Jamen, Granny Smith, det laver vi ikke i Danmark. Golden laver vi ikke i Danmark. Og Rolgalla laver vi ikke på samme måde, som de gør her, som de italienerne. Og hvis vi skal tage top et eller andet i udenlandske æbler, så bliver der solgt rigtig mange Royal Gala. Der bliver solgt rigtig mange Pink Lady. Og så bliver der solgt en del Golden og Granny til dem, der vil have grønne æbler. Jamen, det er kølerum. Og det er her, vi opbevarer æblerne. Vi har de italienske her, og der står lidt af de tyske der. Så det er sådan, vi opbevarer dem, når vi får dem ind på lager. Der, hvor de kommer fra, bliver de opbevaret i nogle kæmpe, kæmpe store kølerum. Vores er bare små kølerum, men dernede, der bliver det opbevaret i kæmpe store bokse, inden det bliver sorteret. Nu bliver de plukket, og de bliver faktisk solgt hele vejen ind til april, maj. Så det er noget, der bliver sat i et specielt kølerum, der hedder CA-rum, Controlled Atmosphere, hvor man trækker ilten ud, og derfor kan de holde sig lidt. Det gode æble er saftigt sprødt og har en god farve. Men æblekvalitet drejer sig også om, hvordan æblet dyrkes, med eller uden sprøjtemidler og kunstgødning. Æblekvalitet drejer sig også om bæredygtighed og respekt for naturen.